Men når du så sidder derude i huset med dine indflydelsesrige gæster, ikke? Jo. Har I så nogensinde typerne, der tænder for DK4 Sifas TV-bingo? Ikke hvis vi har natholdskopper nok, og vi kan holde og holde dem fyldt med gin, så gør vi ikke. Men hvis det løber tør, så kan jeg da godt finde på at se et jagtprogram en gang med på. Men jeg har ikke set det program. Nej, men der er Sifas TV-bingo, der sender på DK4. Sifas? Sifa. Sifa. Og det har sendt i 28 år. Og det er et program, vi er et officielt venskabsprogram med dem. Og i ny og næ tjekker vi lige ind hos Sifas TV-bingo på DK4. Og det gør vi, fordi at det, og det mener jeg sgu oprigtigt, det program her, det er jo godt gammeldags klassisk bingo-program, ikke? 24. 24. Og så sidder der seere derude, som har købt spilleplader, og så går pengene til gode formål op i Aalborg, hvor de har til huse. En af de ting, de kan i det program, det er, at de kan gøre deres seere ekstremt glade. Altså, de spreder glæde blandt tv-seerne. Okay. Du kigger overrasket på mig. Det findes det i fjernsynet. Ja, det gør det. Du skal have et godt eksempel på, hvor glad man kan gøre sine seere. Det gør man simpelthen også hos DK4's TV-bingo. Torben, jeg har en 100 kroner på rækken, og jeg vil godt bede om nummer 5. Og udover den 100 kroner, så er der 3 islagkager fra Polaris på vej til dig. Hold da kæft. Det er lige, hvad vores mor hun har ønsket sig igennem længere tid. Ja. Lad han ikke spise dem på én gang. Ja, kan du høre? Nu fik hun sgu islagkærerne. Ja, det var godt. Det giver altså glæde, det gør. Jamen, det er jo fantastisk. Det er jo kernen sund livsstil, det der. Det er det, men det er også bare 3 islagkager kan skabe så meget glæde. Jeg ved ikke, om du bemærkede lillemor i baggrunden, hvor glad hun blev. Prøv at høre. Hold da kæft. Det er lige, hvad vores mor hun har ønsket sig igennem længere tid nu. Ja, men lad han ikke spise dem på én gang. Ja.